Det har taget mig rigtig lang tid at finde ud af, hvad for en designer jeg er. Og jeg tror egentlig, at jeg nogenlunde har fundet den plads, jeg gerne vil være på som designer. Og det er en designer, der tør stille spørgsmål til, hvad der sker ude i verden, og bruge sin beklædning, bruge sin udtryksform til at kommentere nogle af de her ting. Jeg hedder Nicolas Nybro, jeg er designer, jeg er fra København, født og opvokset her. Blev uddannet som designer i 2009 fra Designskolen Kolding. Hvis jeg skal beskrive mig selv i 3 ord som designer: farverig, ekspressiv og tankevækkende. Altså, jeg tror, det jeg har gjort fra starten af, det er, at jeg har tænkt min forretning anderledes. Jeg har ikke på noget tidspunkt tænkt, at min forretning var et produkt, som var en bluse eller en cardigan eller en jakke, som på en eller anden måde bliver forældet. Mit produkt er mig, og det er mig som Nicolas Nybro, og mit brand er mig. Og hvad det brand kan, det er det, der hele tiden udvikler sig. Altså, hvis jeg tror på, at jeg, og det er jeg ret overbevist om, er unik, og det jeg laver er helt særligt, så er der ikke nogen, der kan kopiere det, og så bliver det heller ikke forældet. Når jeg starter på en kollektion, så tager jeg altid udgangspunkt i noget, jeg gerne vil fortælle. Og for et par kollektioner siden var jeg meget fascineret af at fortælle de her eventyr og sætte billeder på eventyr. For mig er det altid rigtig interessant at skabe billeder og få folk til at få deres hjerne i gang og se noget på den indre nethinde. Men de sidste par sæsoner har det jo kredset rigtig meget om ting, jeg gerne vil kommentere. Så når jeg starter en kollektion nu, så tager det tit udgangspunkt i ting, jeg gerne vil kommentere. Og det kan være politiske ting, det kan også være helt almindelige, kedelige hverdagsting. Men ting, som jeg egentlig gerne vil stille spørgsmål til. Jamen, det her det er min moodboard og min arbejdstavle til den kommende kollektion. Og arbejdstitlen lige nu er Body. Det kan nu at ændre sig, om det er det, der bliver kollektionens navn til sidst. Men jeg har egentlig været meget fascineret af kroppe, og det har jeg altid været, og hvordan man ligesom kan pumpe dem op, og hvordan de ser ud, når de bliver ældre. Så der er en masse ting omkring det her med kroppen og nøgenhed, og noget, som jo er sindssygt naturligt, og vi ikke kan undgå at tage stilling til, som vi har prøvet sådan at lukke ned for. Så det er det, jeg er i gang med her, og arbejder meget sådan med den meget muskuløse krop, og hvad er kroppen inde under, og så også samtidig kroppen, hvordan ser kroppen ud, når den måske ikke er det ideelle billede, men som også er en måde, krop kan se ud på. Og så farverne, fordi at det er jo også der, når vi tager alt tøjet af, så er det også der, vi kan fortælle en historie med, hvordan vi ser ud derinde. Jeg er mega materialenørd, og elsker materialer, og bruger rigtig, rigtig lang tid på at finde materialerne, som jeg synes passer til mine fortællinger. Og det kan tage lang tid at finde de rigtige, og jeg lader tit materialerne bestemme rigtig meget. Fordi at man ligesom lader sig gå med og rive sig med af nogle ting udefra, så kan der opstå nogle uforudsete ting. Og det synes jeg tit sker med materialerne. Og jeg prøver egentlig bare at være åben, og det var det, der for eksempel skete med høet. Altså da jeg lavede den kollektion, som var min SS16 kollektion, der kunne jeg se på kollektionen, der manglede et eller andet. Og jeg vidste ikke, hvad det var, der manglede. Og så gik jeg simpelthen bare helt lavpraktisk ud og kiggede i nogle butikker og noget, og så var jeg på et papirlager, og så lå det her mærkelige, høagtige materiale. Og så tænkte jeg, det må jeg lige prøve noget på. Så det er egentlig, jeg tror bare, det er noget med bare at være åben, og ikke vide, hvor det er, jeg vil ende. Det tror jeg er rigtig vigtigt. Det er altid svært at finde ud af, hvordan jeg får kommunikeret mine historier ud. Og
om det var Alice i Eventyrland kollektionen, eller om det er et politisk budskab, som den sidste kollektion, jeg lige har lavet. Det er altid svært at finde ud af, hvordan man ligesom får formidlet det budskab. Jeg har egentlig et langt stykke hen ad vejen altid synes, det var mest interessant, hvis man rent visuelt, altså ved form og farver, kunne vække tanker og følelser i folk. Men jeg så mig helt klart nødsaget til at bruge tekst. Og man kommer et langt stykke længere ved at bruge tekst, fordi det er hurtigere til at kommunikere. Så jeg har egentlig altid været imod det, fordi jeg nok har været en lille smule snobbet og tænkte, det var så nemt at lave sådan en eller anden latterlig slogan sweatshirt. Og det synes jeg nok stadig, men når det så er sagt, så kan jeg jo også godt se, hvad man kan med tekst på tøj. Og så vælger jeg jo så bare at prøve at bruge det, så jeg synes, det er ordentligt. Fordi der findes jo en milliard sweatshirts med et dumt logo eller en dum tekst på. Men man kommer bare meget længere. Så derfor besluttede jeg mig for at bruge teksten. Kollektionen Souvenirs tager udgangspunkt i, at jeg var mega træt af, og det er jeg faktisk rigtig meget stadig, men træt af, at vi i Danmark har en tendens lige for tiden til at snakke om, hvad der er rigtigt og forkert. Danskhed. Hvem er de rigtige danskere? Hvem er de forkerte danskere? Der er hele tiden et eller andet, hvor der er dem mod os. Eller os mod dem. Og det blev jeg pisprovokeret over. Og det blev jeg nødt til at gøre noget. Komme med en kommentar på. Og som jeg har sagt tidligere, det der med, at mine kollektioner kommer altid et sted fra, hvor der er noget, jeg gerne vil kommentere. Og det her vil jeg rigtig gerne kommentere. Så jeg har lavet de her 6 trøjer. Og blandt andet den ene, det er faktisk den her på. Det er et ret kendt motiv, og det er Københavns bytårne. Og jeg tænkte, at det ville være sjovt at bruge det der meget ikoniske billede af Københavns bytårne. Men så bare lige tilføje de tårne, der også er i København, som man bare ikke ligesom registrerer, eller man ikke tilføjer. Som jo helt klart udtrykker diversitet. Så der er tårnet fra moskeen ude på Nørrebro, der er den russiske kirke, og der er Kinatårnet inde i Tivoli. Og det er jo netop sådan min kommentar til det her med, at vi kender Danmark, men Danmark er også blevet noget andet, end det var for 100 år siden, eller for 50 år siden. Jeg synes, det er sindssygt vigtigt, at man bruger mode til mere end bare at lave en billigt produceret cardigan i Kina. Og det synes jeg er noget, vi alle sammen bør forholde os til. Det er ikke fordi, jeg har en forventning om, at alle kommende designere skal bruge deres mode politisk overhovedet. Men jeg synes, de skal gøre sig bevidste om, at de har et medie, som er helt fantastisk, fordi at alle mennesker hver eneste dag tager et stykke beklædning på. Og hvis man gør sig bevidst som designer, at man faktisk har kan man sige, altså et sted, en base, hvor at man kan påvirke folk eller fortælle dem nogle ting, så tror jeg, vi kommer længere. Og det behøver ikke at være politisk, det kan være alt muligt. Jeg synes bare, det er vigtigt, at man som designer kommer længere ind, at det skal være en hurtigt produceret sweatshirt til en billig penge. Fordi det løb er kørt, altså så lukker vi kloden lige om lidt. Så lad os hellere bruge vores udtryksform som er mode til noget mere.